Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Hej, mit navn er Benjamin Koppel, og jeg er rigtig glad for at sidde her i dag. Jeg har glædet mig til at besvare jeres spørgsmål. Jeg håber, at I vil skrive ind og stille en masse sjove, spændende, nysgerrige spørgsmål, som jeg kan besvare. Jeg er saxofonist og musiker, og jeg er frisk på at svare på, hvad I har. Ulrik har allerede et spørgsmål. Han spørger, hvem vil du helst være, John Coltrane eller Louis Armstrong? John Coltrane er en af jazzhistoriens allerstørste saxofonikoner, og Louis Armstrong er trompetisten, som alle kender, selv dem, der ikke kender noget til jazzmusik. Miles Davis, en anden fantastisk legendarisk trompetist, sagde engang, at man kan skrive jazzhistorien i fire ord. Louis Armstrong, Charlie Parker, fordi det var de to musikere, der ligesom skabte og fornyede jazzen henholdsvis. Og hvem vil jeg helst være, John Coltrane eller Louis Armstrong? Det er så et svært spørgsmål. Jeg synes, at det er to kæmpe store ikoner, og jeg tør slet ikke at sammenligne mig med dem, men jeg er fan af dem begge to. De er fantastiske. Så har Victoria skrevet ind, hvad er dit bedste barndomsminde fra jeres turnéliv? Altså, jeg er tredje barn i rækken. Jeg har to storesøstre. Min ældste søster hedder Sara, og den mellemste hedder Marie. I kender hende måske som Marie Carmen Koppel. Hun har også været gæst her i programmet. Vi er alle tre børn af Anders og Ulla, vores forældre, der snart har guldbryllup i øvrigt. Og min mor var, da jeg var barn, skuespiller, og min far musiker, turnerende musiker. Og hvordan får man et familieliv til at hænge sammen, når begge forældre turnerer, og man har tre små børn, og vi er meget tæt, fordi inden for 3,5 år, så havde mine forældre tre børn. Jo, man tager børnene med på turné, så vi var meget ofte med på turné, fra vi var ganske små. Jeg kan huske, et af mine barndomsminder er, at min far lavede en seng på scenen, når han skulle spille. Så lavede han en seng af de tæpper, som hans gamle, legendariske Hammondorgel var pakket ind i under transporten. Og så lå jeg og sov der som 2-3-4-årig på scenen, mens han spillede koncert med typisk gruppen Bazaar, som han spillede med sammen med Peter Bastian og Flemming Quist Møller. Så det kunne godt være et af mine bedste barndomsminder, det der med at falde i søvn på scenen, mens min far sad og spillede, og publikum var i salen, og der var sådan en helt speciel stemning, og i øvrigt røg man jo på alle klubber dengang, og det hørte så også med til, hvad skal vi sige, den der røgfyldte klubstemning, som måske ikke har været skidesund for et 3-4-årigt barn at være i, rent fysisk med røg, men som var fuldstændig vidunderlig, fordi det var indbegrebet af alt det, der var hyggeligt og sjovt. Det var musik, og man kunne få lov til at slappe af og ligge og sove der, og ens far sad og spillede. Og så det er nok et af mine bedste barndomsminder i forhold til turnélivet. Sandra skriver, hej Benjamin, hvem vil du allerhelst jamme med? Og det kan jeg godt fortælle, fordi jeg har rigtig mange musikalske helte i mit liv. Vi er vokset op i vores barndomshjem med klassisk musik, med gospel, med world music, og min mor var sågar heavy metal fan i 80'erne. Så der har været alle mulige forskellige slags musik, men en af dem, som virkelig fyldte meget i min barndoms opvækst i forhold til musikken, det var Stevie Wonder, som er en af mine allerstørste helte. Stevie Wonder er en af de mest vidunderlige sangere, sangskrivere, og så spiller han jo et alle instrumenter. Han spiller selv trommer og keyboards og alt muligt på mange, mange af sine plader, og han gør det fantastisk. Men hans stemme og hans sange, hans materiale, er fuldstændig guddommeligt, hvis man må bruge sådan ord. Jeg havde den store glæde og fornøjelse, at jeg for et års tid siden, sammen med nogle venner, da vi så, at Stevie Wonder, han skulle slutte en helt år lang turné, hvor han spillede Songs in the Key of Life, hans mesterværk fra 1974, dobbelt-LP. Den skulle han spille live et helt år igennem, og så så vi, mig og mine to venner, at han skulle slutte den her koncertrække i New York i Madison Square Garden.
Og vi kiggede på hinanden og sagde, hey, skal vi ikke tage til New York og se den her koncert? Og vi var enige om, jo, det skulle vi bare. Så inden for 10 minutter havde vi købt billet, den dyreste koncertbillet, jeg nogensinde har købt, fordi vi tænkte, hvis vi tager til New York, så skal vi altså sidde godt. Så vi købte billet på tredje række, Madison Square Garden, der har plads til 20-25.000 mennesker. Og så dukkede virkeligheden så op, fordi så fandt vi jo pludselig ud af, at vi skulle også købe en flybillet, og vi skulle også have hotel. Så det blev rasende dyrt. Men ikke desto mindre tog vi afsted. Vi tog til New York med det ene formål at se Stevie Wonder live i Madison Square Garden. Og vi var helt eksalterede på vej derover, og vi glædede os som små børn til juleaften. Og kom ind i den her fantastiske store hal, som Madison Square Garden er. Det er også der, hvor de har de store NBA-basketballkampe osv. Det er en fantastisk arena. Og vandre igennem, og der er jo flere hundrede meter fra bagerste række og helt op til scenen. Og vi vandrer igennem og vandrer igennem, og vi kniber os selv i armen, fordi vi skal sidde så tæt på. Vi kommer helt op til tredje række, hvor vores pladser er. Og Stevie Wonder skal altså være noget, der minder om 1,5-2 meter fra os. Han kommer på scenen. Han har 42 mand stort orkester med. Stryger orkester. Han har blæsesektion, 2 trommeslager, kæmpe kor. Det er helt fantastisk. Og han kommer på scenen, og han står lige der. Og det, jeg fik kuldegysninger, fordi det var måske en af de allerstørste musikalske oplevelser nogensinde i mit liv. Og så spillede de to og en halv times koncert i en køre. Songs in the Key of Life, alle numrene fra den dobbelt LP fra start til slut. Så holdt de en lille pause, og så kom de på scenen igen og spillede yderligere 2 timers hits fra hans store sangkatalog. Og den oplevelse var altså noget af det allerstørste, jeg har oplevet som musikelsker. Så jeg vil sige, på spørgsmålet, Sandra, om hvem jeg helst ville jamme med, så må det være Stevie Wonder, min allerstørste held. Jenny skriver, hvis du ikke var blevet musiker, hvad var du så blevet? Jeg har altid haft enormt mange interesser og enormt meget krudt i røven og lyst til at give mig i kast med alt muligt. Så for eksempel så elsker jeg at lave mad. Jeg har været med i en del madprogrammer på TV, også faktisk både Masterchef og Til Middag Hos, og til med et bageprogram sammen med min søster. Elsker at lave mad. Det synes jeg er noget af det sjoveste, fordi man kan arbejde med nogle vidunderlige råvarer og få det lavet om til alt muligt fantastisk, og man skal hele tiden være omhyggelig i alle processer. Så mad er en af mine store hobbyer. Jeg har også altid elsket at skrive. Jeg troede i mange år, da jeg var 10-12-14 år, at jeg skulle være forfatter. Jeg skrev enormt meget, og synes, det var enormt sjovt og spændende, det der med sprog og ord. Og skrev faktisk også en bog her for et par år siden. Den hedder Ud af musikken. Det er en kærlig hilsen til min gamle onkel, Peter Bastian, der skrev Ind i musikken en gang i 80'erne. Jeg skrev så en bog sammen med en gut, der hedder Kasper Rungsted, som er coach og læringsekspert og psykologtræner og alt muligt. Og vi skrev den her bog, der hedder Ud af musikken, som handler om, hvad man kan få ud af musikken. Og det var ret vidunderligt at dykke ned i det her med at få lov til at skrive igen. Så i 2011 udkom den bog på Gyldendal, og det var sådan en stor fornøjelse, fordi jeg fandt pludselig ud af, at den der drøm om at blive forfatter, det var ikke sådan helt urealistisk, fordi i virkeligheden faldt det mig forholdsvis let at skrive, og vores redaktør på Gyldendal var meget begejstret, så i al ubeskedenhed fik vi lavet en rigtig, rigtig god bog. Så det der med at skrive er også en af mine store passioner. Så igen, hvis ikke jeg var blevet musiker, så var jeg måske blevet forfatter. Og endelig, da jeg var barn, så medvirkede jeg som skuespiller, sådan et stort ord, men jeg var barnet i forskellige radioteaterproduktioner og forskellige tv-produktioner. Når der skulle bruges et barn, så var det mig, man ringede til tit, i hvert fald i alle mulige sammenhæng, og troede også i mange år, at jeg skulle være skuespiller. Gik til auditions på musicals og på alle mulige produktioner og tv-ting. Men meget ofte blev jeg nummer 2, blandt andet til både Pelle Erobreren, Bill Augers film, og også den tv-serie, der hed Guldregn. Jeg blev nummer 2 til hovedrollen, og som man jo nok kan regne ud, der er kun en, der får rollen, og det er nummer 1. Og ofte blev jeg nummer 2, fordi at denne her brille har siddet på min næse, siden jeg var 5 år gammel. Og det der med kontaktlinser var dengang i slut 70'er og start 80'er, det var noget bøvlet, noget særligt for børn. Så jeg tror i virkeligheden, brillen afholdt mig fra at blive skuespiller in the first place. Så
Jeg synes, at der er enormt mange spændende, fantastiske ting. Så hvis jeg ikke var blevet musiker, så var der helt sikkert noget andet, der havde fanget min interesse. Og så kunne det da også godt være, at jeg måske havde haft mulighed for at tage mig en uddannelse, hvad jeg egentlig altid gerne har ville. Susi skriver, er der et værk, du kunne tænke dig selv at have komponeret? Og det enkle svar på det spørgsmål, det er jo at vælge et eller andet kæmpe hit. Fordi det er jo der, pengene ligger. Barbie Girl eller White Christmas. Men jeg vil sige, noget af det musik, der betyder allermest for mig, det er for eksempel sådan noget som Johannes Brahms' symfonier. Brahms var en fantastisk tysk komponist i det 19. århundrede, og hans fire symfonier er hver især fire af de for mig allerstørste værker, der er skrevet i den klassiske musiklitteratur. Og noget, som man, som jeg i hvert fald aldrig nogensinde bliver træt af at høre på, eller dykke ned i, og nyder at opleve gang på gang. Fordi der er altid noget nyt at opleve. Så hvis jeg skulle svare på, om der er et værk, jeg godt kunne tænke mig selv at komponere, så kunne det være sådan noget som Brahms 4. symfoni. Det allerstørste værk. Jeg ville aldrig selv kunne skrive det overhovedet nogensinde i universets historie. Men det er på en eller anden måde for mig noget af det ypperste komponerede musik, der er lavet. Simpelthen. Tanja skriver, jeg er vild med din musik. Tusind tak, Tanja. Kommer der snart noget nyt fra dig? Og det gør der. Jeg er meget produktiv, og jeg har faktisk lige udgivet en ny plade, både på CD og vinyl på gammeldags LP. Jeg burde have taget den med, men sådan 180 grams vinyl, det er rigtig gammel, lækker LP. Det er en plade, jeg har lavet med den amerikanske supersaxofonist Joe Lovano. Og nogle af mine tætte, gode samarbejdspartnere og venner, tre amerikanske musikere, en pianist, der hedder Kenny Werner, en bassist, der hedder Scott Colley, og en trommeslager, der hedder Jonathan Blake. Tre mastodonter på New Yorks jazzscene, som jeg er meget privilegeret at få lov til at arbejde så meget med, som jeg gør. Den plade, jeg lige udkommet, den hedder The Mezzo Sax Encounter, og den kommer sådan set egentlig af, at jeg for nogle år siden var så heldig, at den danske instrumentmager Peter Jessen besluttede sig for at lave en opfinde en ny saxofon, en mezzosaxofon. Og nu bliver det lidt nørdet. Jeg håber, I bliver hængende alligevel. Fordi saxofonen kommer ligesom den menneskelige stemme i forskellige størrelser. Sopran, alt, tenor og bariton. Sopran og alten er typisk kvindestemmerne, og tenor og bariton er mandestemmerne. Og sådan er det også med saxofonen. Den lille saxofon hedder sopran, og så bliver den større og større og større. Og Peter Jessen synes, der manglede en saxofon mellem sopranen og alten, så han byggede mezzosopranen. Og jeg var så den, der ligesom var musikerkonsulenten på det projekt, og han byggede den til mig. Jeg fik den første af dem, og da den amerikanske saxofonist Joe Lovano så hørte den her saxofon, så ville han have en med det samme også. Og vi blev venner, mainly fordi vi havde den her fælles interesse omkring det her instrument, og har så spillet sammen, og nu har vi udgivet en plade sammen, der hedder The Mezzo Sax Encounter. Så det er den helt nye udgivelse. Men der er rigtig mange andre plader på vej, Tanja. Du må følge med på min Facebook-side for eksempel, fordi faktisk lige nu sidder jeg og arbejder med at færdiggøre hele 5 forskellige CD-LP-produktioner, som jeg har indspillet her i det forgangne år. Og det betyder, at der er rigtig meget ny musik på vej ud. Maren skriver, er du selv nogens held? Det er et meget godt spørgsmål. Altså, jeg håber, jeg er min børns held, fordi jeg har 2 fuldstændig vidunderlige piger. Astrid på snart 14 år og Viola på 10, sammen med min hustru Anne igennem 25 år. Og det der med at være held, jeg ved ikke, om jeg er min børns held, men jeg prøver at gøre det så godt som muligt. Det er en fantastisk ting at være far. Det er større end alt muligt andet overhovedet i ordets forstand. Det er helt vidunderligt med de her 2 børn, som jeg elsker overalt på jord. Og jeg prøver at prøve at være deres held, fordi det lykkes sgu nok ikke. Men jeg prøver at gøre det så godt som muligt, så jeg håber da et eller andet sted, at jeg kunne være deres held i forhold til at være med til at lære dem at træffe nogle gode beslutninger for deres eget liv. Men jeg ved ikke, om jeg er andres held. Det er sådan et stort ord. Jeg håber da, at det musik, jeg har lavet, nu har jeg snart udgivet 50 plader, som solist og medvirket på flere hundrede andre produktioner. Så jeg håber da, at det musik har
betyde noget for nogen. Det ville da være ærgerligt, hvis det kun betød noget for mig selv, at det var sådan en beskæftigelsesterapi. Så jeg håber selvfølgelig, at det har en værdi for nogen. Og det ved jeg jo også indimellem, at det har. Så får jeg nogle beskeder og noget feedback fra folk, som er rigtig glade for det, jeg laver. Og det er jo vidunderligt. Jeg ved også, at i hvert fald to børn er opkaldt efter mig. Uafhængig af hinanden selvfølgelig. Nogle mennesker, der var... Det ene par var kæmpe fan af Moon Jam i 90'erne, og kom ofte til de koncerter, vi spillede der. Jeg har været saxonist i Moon Jam siden 1996, så det er efterhånden nogle år. Og de kom altid, de kom backstage, og de ville hilse på os, og de var enormt søde. Og pludselig en dag, så kom de backstage, og så havde de altså fået en lille søn, som var opkaldt efter mig og Benjamin. Og det synes jeg var sådan lidt heldigagtigt. Så måske er jeg nogen selv. Mikas skriver, hvor vil du allerhelst spille hen? Og der vil det nærliggende svar måske være, at sige et eller andet stort, flot spillested, eller Wembley Stadium, eller et eller andet. Jeg har været så privilegeret at få lov til at spille rigtig mange fantastiske steder, fra Carnegie Hall over Blue Note Jazz Club i New York til alt muligt. Men der, hvor jeg i virkeligheden helst vil spille, det er der, hvor der er nogen, der vil høre på det. Helt banalt, basically. Det lyder måske frelst, men i virkeligheden er det jo det, der er interessant for mig som musiker. Det er at få lov til at spille et sted, hvor der er nogen, der gider at lytte efter. Hvor der er en kommunikation, fordi musik er jo en kommunikationsform. Musik er en kommunikationskunst. Og for mig har musikken ikke nogen værdi uden et publikum. Så står jeg bare og øver mig for mig selv, eller forbereder noget, eller komponerer. Men musikken får først liv i det øjeblik, at der er en kontakt med, hvad skal vi sige, mig som afsender og publikum som modtager. Så der, hvor jeg allerhelst vil spille, det er et sted, hvor der er nogen, der har lyst til at lytte og være modtager på det, jeg sender afsted som musiker. Og så er det fuldstændig ligegyldigt, om det er 40 mennesker eller 40.000 mennesker. Det tror jeg er det korte svar. Stephanie skriver, er dine børn også musikalske? Og til det må jeg sige, ja, det er de. De bruger utrolig meget tid på musik på alle mulige måder og elsker musik. Og jeg er selvfølgelig enormt glad for, at jeg har været medvirkende, tror jeg, til at inspirere til deres kærlighed til musik. Men at de så også har lyst til at være så udøvende, som de er, det kommer fuldstændig fra dem selv. Astrid, vores store pige, hun spiller trompet og klaver og synger i kor og går til band. Og Viola, vores mindste, synger også og går også til klaver nu og synger også i kor. Og så de elsker musik. Og jeg vil sige, det er jo der, hvor musik skal have sit udgangspunkt. Det er i den der passion og kærlighed til musikken. Det der med, at man ikke kan lade være med at gå og synge for sig selv, enten det er i badet eller på vej til skole eller hvor det er. Og hvis man har den kærlighed til musik, så kan man også, så har man en vidunderlig følgesvend hele livet, uanset om man bliver musiker eller ej. Så ja, vores børn er meget musikalske, de elsker musik. Om de bliver musikere, det er en helt anden sag. Det må de selv, skulle jeg til at sige, lægge råd med, det må de selv beslutte og finde ud af hen ad vejen. Men det er fuldstændig vidunderligt at se, at de har sådan en stor kærlighed til og passion for musik. Oliver skriver, hvad fik dig til at skifte fra trommer til saxofon? Jamen det kan jeg godt sige, fordi jeg kan lige fortælle, at jeg startede med at spille trommesæt, da jeg var 5-6 år gammel. Jeg tog, som de fleste drengebørn, vil jeg tro, gør, gryderne og panner og potter og grydelåg og grydeskeer og sad og lavede et trommesæt, da jeg var 5-6 år gammel. Og man kan sige, et af de steder, hvor det har været en fordel at have musikere og kreative forældre, det var, at da de kunne se, at jeg havde den interesse, jamen, så sendte de mig faktisk til en rigtig trommelærer. Så jeg lærte at spille trommer rigtigt og gik til trommerundervisning i 5-6-7 år hos en fantastisk lærer, Karst Schmidt, i øvrigt. Og troede sådan set, at jeg skulle være trommeslager. Men så da jeg var 12 år, og vi var på en højskole, Holstebro Højskole, hvor min far og min mor, de skulle undervise på sådan en sommerkursus. De skulle undervise 2 uger, vil jeg tro. Og vi var altid med, også børn, det var ligesom en del af vores sommerferie, så underviste vores forældre om dagen, og vi rendte rundt. Nogle gange var vi med på holdene til undervisning, og nogle gange rendte vi bare rundt og hyggede os og legede og gjorde ved med de andre børn. En af de aftener på Holstebro Højskole der, det har så været i 1986, der var der en tv-transmitteret koncert
det var vel sagtens i Monopolets dage eller noget, der minder om. Og det var i hvert fald dengang, man kunne være heldig at se en hel koncert på fjernsyn. Det er vist nærmest kun på DK4, man kan det nu, heldigvis for det. For det er pragtfuldt, at der findes en kanal, der gør det stadigvæk. Men dengang kunne man altså på nationale Monopolstation der se en hel koncert. Og jeg så en koncert med det amerikanske funk soul band Tower of Power. Og der var der på et tidspunkt en 4-5 minutter uakkompagneret saxofonsolo med den saxofonist, der hed Richard Elliot. Og da jeg så den, hørte den lyd og hørte hans spil, så var jeg fuldstændig solgt. Og så, jeg var helt væk. Og jeg sagde til mine forældre, prøv at høre, jeg vil også spille saxofon, jeg må have en saxofon. Og igen, fordelen ved at have i den sammenhæng musikforældre, det var, at de vidste, okay, hvis jeg skulle have en chance for at afprøve det der saxofoneri, så måtte de sende mig til en lærer, så de brugte en forbindelse, de havde til Københavns Musikskole, da vi kom hjem der fra Holstebro, og jeg fik lov til at låne saxofon, og fik en times undervisning hos en fantastisk saxofonlærer, Peter Normann, som jeg i dag stadig har kontakt med, sådan perifert, fordi han er musikskoleleder inde på Københavns Musikskole, hvor mine børn nu får undervisning. Han gav mig en undervisningsteam, og jeg var fuldstændig solgt. Det var fuldstændig vidunderligt at stå med den der saxofon og prøve det og arbejde med det og lyden. Og jeg havde altid sunget meget som barn, og pludselig fandt jeg ud af, at det her med saxofonen, det var sådan en forlængelse af min egen stemme, at der var virkelig, det var bare det sjoveste i hele verden at stå med den saxofon. Og sådan har jeg det sådan set stadigvæk. Der er stadig sindssygt meget, jeg ikke kan, som jeg skal øve mig på, og som jeg synes er enormt spændende at dykke ned i med den saxofon. Men skiftet fra trommer til saxofon, det kom simpelthen der, da jeg oplevede Tower of Power, et fantastisk soul-funk-band i øvrigt. Victor skriver, hvilken solo har betydet mest for dig? Og så er det så spørgsmålet, om det er en solo, jeg selv har spillet, eller om det er en solo, jeg har hørt. Hvis jeg skal starte med en solo, jeg har hørt, så må det være på en af de jazzplader, som betyder allermest for mig. Det er tenorsaxofonisten Sonny Rollins, som i 1956 indspillede en ikonisk saxofonplade, den hedder Saxophone Colossus. En fantastisk plade. Og på den har han indspillet nummeret You Don't Know What Love Is, som er en meget, meget smuk ballade. Og den saxofonsolo, det er på en eller anden måde facitlisten på den gode saxofon-solo for mig. Så hvis jeg skal sige én solo, der har betydet rigtig meget for mig, så er det Sonny Rollins solo i saxofon, i nummeret You Don't Know What Love Is på pladen Saxophone Colossus. Fordi den rummer, hvad skal vi sige, alt det bedste som improvisation og jazz og umiddelbarhed skal kunne i min bog. Så den kan jeg varmt anbefale at dykke ned i. Hvis jeg skal fortælle om en solo, som jeg selv har spillet, som har betydet meget for mig, det er jo straks sværere, fordi jeg kigger rigtig meget fremad hele tiden og prøver at undgå at kigge så meget tilbage. Men en plade, jeg er rigtig, rigtig glad for at have lavet, det er blandt andet en dueplade, jeg har lavet med den amerikanske pianist Kenny Werner. Vi udgav en plade inspireret af den amerikanske forfatter Henry David Thoreaus bog Walden, en bog fra 1849, som igen har betydet rigtig meget for mig. Og den plade, Kenny Werner og jeg lavede, det er en dueplade, som vi indspillede i et studie i København. Sådan lidt tilfældigt, fordi vi havde været i studiet og indspillet en plade om dagen. De andre musikere gik hjem, og Kenny og jeg var stadigvæk i studiet sammen med teknikeren, og så pludselig blev vi enige om, hey, skal vi genspille noget due? Og så havde jeg de her numre, som jeg havde skrevet, inspireret af denne her forfatter, Henry David Thoreaus bog, Walden. Og så begyndte vi at spille lidt på det. Og det var ikke meningen, at det hverken skulle udgives, eller at andre skulle høre det. Vi spillede det bare for vores egen skyld, sådan set. Og vi klikkede med det samme. Vi havde et sindssygt godt samspil instantly. Og hvad skal vi sige, det betød så, at vores samarbejde bare fik sådan en eksplosiv start for snart 10 år siden, og nu har vi arbejdet rigtig tæt sammen i 10 år, udgivet rigtig mange plader, turneret rigtig meget, spillet rigtig mange turnerer i både Europa og Amerika sammen. Og den solo i det nummer, der hedder Walden på den plade, er måske den, der betyder mest for mig, forstået på den måde, at for det første er jeg enormt glad for pladen og for det nummer og for den solo, men også fordi det
startet et fuldstændig fantastisk samarbejde, som jeg har haft siden med Kenny Werner, som så også igen har betydet, at jeg har fået en meget, meget nær relation, tætte venskaber med en masse andre amerikanske musikere, som jeg så arbejder fast sammen med. Blandt andet har jeg en trio med bassist Scott Colley og trommeslager Brian Blade, to fuldstændig fantastiske musikere. Vi har en trio sammen, som vi har haft i nogle år, og har indspillet nogle plader sammen, og vi bor hos hinanden, når vi er på turné rundt omkring. Så har vi boet hos Brian i Louisiana og hos Scott i Upstate New York. Og så alt det, der er kommet ud af mit samarbejde med Kenny, har virkelig haft en stor, stor betydning for mit musikalske liv, også for nye venskaber. Så jeg vil sige, min dueplade med Kenny Werner, Walton, er nok der, der min egen solo har betydet mest for mig på den måde. Lisbeth skriver, vil du ikke spille et nummer nu? Og det vil jeg sådan set rigtig gerne, for jeg har faktisk saxofonen med her. Og Lisbeth spørger, om jeg vil spille et nummer, og det får mig til at tænke på en af mine barndoms allerbedste venner, Jesper Spager. Så jeg vil sende et shout-out ud nu til ham, og særligt til hans far, Søren, som ikke er her mere desværre. Lisbeths mand dengang, og jeg kan huske, Søren var også jazz-elsker, og han elskede blandt andet nummeret Autumn Leaves, så jeg vil faktisk dedikere det her nummer til min barndomsven Jesper Spagers far, og så har jeg saxofonen med her. Thank you.
Det var nummeret Autumn Leaves, som jeg i øvrigt indspillede på min allerførste plade, som jeg udgav, da jeg var 18 år. Så vi er tilbage i 1993, skulle hjælpe mig. Men det var en lille smule saxofon. Carlo skriver, hvordan bliver man god til saxofon? Der må være mere end bare øve sig. Og i virkeligheden, Carlo, så har du ret. Jeg kan både sige ja og nej. Min mor har et udtryk, der hedder både nej. Fordi punkt et, man skal øve sig. Man kan ikke dygtiggøre sig uden at øve sig. Det gælder vel i virkeligheden alt hele livet. Men punkt to, og der har du ret, der må være mere end bare at øve sig. Og det er der selvfølgelig også, fordi hvis man skal blive god til at spille musik, så er der rigtig mange parametre i spil. Og noget af det, der er allervigtigst, det er at slå ørerne ud og lære og lytte. Vi alle har jo, hvad skal vi sige, et forhold til musik. Men der er rigtig mange, der måske ikke er klar over, hvorfor er der noget herovre, den her musikstil, eller det her nummer, der har en resonans ind i kroppen. Hvorfor taler det til mig? Hvorfor taler det herovre ikke så meget til mig? Så det der med at blive klar over, hvad der betyder noget følelsesmæssigt for en rent musikalsk, er en rigtig god øvelse. Så man skal øve sig i at slå ørerne ud. Lyttesansen er en af de allertidligst udviklede sanser. Den bliver faktisk udviklet allerede i fosterstadiet i 20. uge, hvilket også er grunden til, at barnet kan genkende særligt sin mors stemme, men også farens stemme måske, når det bliver født, fordi den sidste halve tid af graviditeten, kan det faktisk begynde at høre det her lille foster, der ligger inde i morens livmor. Og det er jo en sans, vi aldrig nogensinde slukker for, men hvor meget er vi opmærksom på det, på hvad vi hører? Hvor meget hører vi alt det lyd, der foregår rundt omkring os til hverdag? Det er jo en helt anden snak. Så man kan sige, når Carlo spørger, der må være mere end bare at øve sig til at blive god til saxofon, så ja, fordi det handler rigtig meget om at bruge hørelsen, høresansen, lytteevnen, og ikke bare høre og registrere, hvad der foregår, men faktisk lytte efter, hvad er det, der foregår. Og på den måde tror jeg også, at musik kan være medvirkende til, at man bliver et mere nærværende menneske, fordi man kan træne sig i at virkelig høre efter, også alt det usagte. Så hvis man skal blive god til saxofon, så ja, så skal man øve sig. Der er ingen vej udenom, og man skal i virkeligheden helst øve sig hver dag, fordi der er noget med embouchuren, altså det her med, hvordan man styrer munden i forhold til det lille bambusblad og mundstykke og luftstrøm og alt det her, som skal holdes ved lige og trænes. Der er fingre, der skal trænes, men der er i lige så høj grad musikaliteten og hørelsen, lytteevnen, som man bliver nødt til også at få udviklet, hvis man skal blive god til at spille musik og ikke bare saxofon. Karen skriver, kommer vi til at se dig i Vild med Dans? Det er sjovt for mig. Der var faktisk en af mine venner, der spurgte mig for nylig. Og jeg vil sige, altså punkt 1, det ved jeg ikke. Jeg er ikke blevet spurgt. Men jeg tænker, at hvis jeg bliver spurgt, så vil jeg egentlig overveje det rigtig grundigt. Fordi på en måde kunne det være en enorm sjov udfordring at være med i Vild med Dans. Fordi det har jeg særligt kunne se med mine børn, da de var små. Fordi i starten var deres musikpassion rigtig meget forankret i, at musikken var et akkompagnement til dans for dem, da de var 3-4-5 år, som mange børn vil gøre, jamen, så dansede de til musik og satte musik på for at danse. Så musik og dans hænger jo uløseligt sammen, men nu har jeg levet professionelt af at spille saxofon og musik i 25 år, og altid arbejdet med og nyt og elsket musik. Men det der med dansen er jeg aldrig rigtig nået til, og jeg vil tro, at jeg træder de fleste over tæerne, hvis jeg skal ud og danse med dem. Så det kunne være en rigtig sjov udfordring at blive inviteret ind i Vild med Dans, simpelthen fordi, at jeg har vanvittigt meget at lære. Og samtidig fordi, at dansen er så tæt beslægtet med musikken, altså uden musik vel ingen dans i virkeligheden. Og musik er jo i virkeligheden også bundet rigtig meget op i at have den her fysiske fornemmelse og det der fysiske indtryk, der gør, at man ikke kan sidde stille, hvis man hører noget vidunderligt eller velsvingende musik, jamen så får man lyst til at bevæge fødderne, til at danse, til at være med på en eller anden måde. Så den der connection har jeg aldrig rigtig dyrket så meget, og jeg er fuldstændig klar over, at den findes. Så Karen, hvis jeg bliver spurgt, om jeg vil være med i Vild med Dans, så kan det sgu godt være, at jeg siger ja. Men jeg kan ikke love, at jeg kommer langt.
Rie spørger, hvornår mine improvisationer opstår. Sekundet inden, dagen inden. Og det er et ret godt spørgsmål, fordi nu spiller jeg alt muligt forskellig musik. Jeg har været så heldig at få lov til at spille med en lang række af de allerbedste musikere, jeg kender. En masse af mine helte, både inden for jazz og pop og klassisk musik, og hvad ved jeg, rap, hiphop. Så jeg kommer rigtig meget rundt i de musikalske spektre. Men det, der er keder mit virke sammen, er jo rigtig meget det der med at improvisere, med at opfinde soloerne på stedet. Rie, du spørger, om det opstår sekundet inden eller dagen inden, og det er nok en kombination, fordi i virkeligheden så opstår rigtig meget af det, jeg spiller, altså i det sekund, jeg spiller. Ligesom da jeg spillede før, jeg vidste ikke, hvad jeg ville spille, før Lisbeths spørgsmål kom op, og jeg vidste ikke, hvordan jeg ville spille, så det er meget inspireret af den stemning, jeg har lige nu, den følelse, jeg har, og det, der omgiver mig, det, der sker omkring mig. Men samtidig går man jo også og lærer en masse oplevelser, lærer en masse følelser, lærer en masse tanker, som jo også spiller ind på improvisationerne. Så jeg vil sige, Rie, når du spørger, hvornår opstår mine improvisationer, så er de et resultat af, ja, basically jo hele mit liv og hele alt det, der foregår omkring mig, det jeg har opmærksomhed på, men det opstår også nøjagtigt samtidig med, at jeg spiller det. Og det er måske et åndssvagt svar, men det er altså det nærmeste, jeg kommer det. Jeg håber, det er okay. Peter spørger, om den samme tone kan lyde forskelligt. Og det kan den i høj grad. Jeg får næsten lyst til at illustrere det. Fordi det er altså et meget godt spørgsmål. Nu tager jeg bare en tilfældig tone. Det er klang G, det er E på saxofonen her, en alt saxofon, som den her transponerer en lille terts væk fra klangen. Det er noget musikteoretisk, det er sådan set ligegyldigt. Men den her tone, den lyder aldrig på den samme måde. Nu lyder den allerede en lille smule anderledes, end den gjorde før. Der, hvor man skal øve sig, det er ved at prøve at komme hen til, at man kan styre tonens klang, tonens kvalitet, tonens udtryk, så man kan komme så tæt på den lyd, man vil, når man vil det. Men denne her tone, den kan også lyde sådan her. Eller den kan også lyde. Der er mange forskellige muligheder, og der er sådan set, et uendeligt antal variationsmuligheder. Og det er derfor, det er så sjovt og interessant og spændende at blive ved med at spille saxofon for mig, fordi jeg bliver aldrig færdig med det. Det er en ongoing, en evigt kørende udfordring. Og det der med at blive ved med at dykke ned i saxofonen og de udtryksmuligheder, de farver, de facetter, instrumentet giver mig, det er en fantastisk rejse og en fantastisk uddannelse. Og den håber jeg og tror jeg aldrig nogensinde, jeg bliver færdig med at synes er super interessant. Holly skriver, hvad mangler i dit liv? Det er et meget stort spørgsmål, Holly. Jeg synes, jeg har et vanvittigt privilegeret liv. Jeg vil sige, hvis jeg lige starter der, hvor jeg er, og der, hvor vi er, som hvis jeg nu skal tale på min generations vegne lige nu i Danmark, så tror jeg, at min generation på mange måder, og for rigtig mange vedkommende, ikke alle, for der er rigtig mange undtagelser. Men jeg tror, at vi er måske den mest privilegerede generation nogensinde i hele menneskehedens historie. Og det er et stort, det er en stor tese, men ikke desto mindre tror jeg det er rigtigt, fordi vi lever længere, vi er bedre uddannet generelt. Vi har adgang til hele verden, vi har teknologien på vores side. Vi har alt muligt, der er bedre end nogensinde før. Så på den måde synes jeg, at vi lever enormt privilegeret. Og med det privilegium, så følger i min bog også en ansvarlighed for at hjælpe andre mennesker til at få et bedre liv også. Også dem, der ikke har det. Og det er ikke bare dem lige omkring os, men også mennesker ude i verden. Så jeg vil sige, på spørgsmålet, Holly, hvad mangler i mit liv? Jamen, så synes jeg, at der mangler, at vi som
generation og som samfund og som verdenssamfund tager meget større ansvar for de mange, mange mennesker rundt omkring i verden, der ikke har de samme muligheder som os, som vi har. Fordi der er rigtig, rigtig mange mennesker rundt omkring, der lever under forfærdelige vilkår og har kummerlige liv og ikke har adgang til alt det, som vi tager for givet i vores del af verden. Rindende, frisk vand, uddannelse, mad og så videre, og så videre, og så videre. Og tryghed, sikkerhed, demokrati, alt muligt, som vi tager for givet, og som i virkeligheden er ting, der er farlige, tror jeg, bare at blive ved med at tage for givet. Og dermed kommer jeg tilbage til mit udgangspunkt for svaret på det her spørgsmål, hvad mangler mit liv? Fordi det her med at være så privilegeret en generation, som vi er, og så privilegeret land, som vi er på rigtig mange punkter, der kan vi også godt komme til at tage mange af de her fantastiske og vidunderlige og heldige goder for givet. Og hvis vi gør det, så begynder det måske også at smuldre mellem hænderne på os. Personligt så synes jeg virkelig, at jeg er privilegeret. Jeg har en vidunderlig familie, både en stor familie og min tætte familie med min hustru og mine to børn, og en sød hund og et dejligt sted at bo, og jeg lever af at spille saxofon for lov til at rejse verden rundt og se den, mens jeg spiller på min saxofon, som er noget af det, jeg synes er det sjoveste i hele verden. Så jeg er vanvittigt privilegeret. Og det betyder også, at jeg netop får blik for, eller prøver at have fokus på, at være til stede og hjælpe andre mennesker der, hvor jeg kan. Så det, der mangler i mit liv, jeg prøver at gøre rigtig meget for at, hvad skal vi sige, være til stede og prøve at hjælpe, prøve at lave støttekoncerter, støttearrangementer, alt muligt, men der kunne sagtens være en meget større deltagelse fra min side, både i demokratiet og i forhold til at hjælpe andre mennesker. Så det er noget, jeg skal blive bedre til. Her på falderæbet kan vi lige nå et spørgsmål fra Rik, som spørger, hvad er din holdning til avantgarde jazz, som Franz Becker lige spillede i 1960'erne? Det er et super fedt spørgsmål, Rik. Tak for det. Franz Becker, ligesom de fleste jo nok kender som guitarist i bandet Gasolin, var faktisk avantgarde jazz saxofonist i 60'erne, altså inden Gasolin. Og han var sådan en ret markant figur på den der meget lille niche avantgarde jazz scene, der var i 60'erne, hvor også musikere som John Cheek har alle mulige huserede, og det var sådan en lille lukket kreds af musikere, som gjorde op med en masse normer, former og rammer og faste måder at gøre tingene på inden for jazzmusik, som ellers havde blevet defineret meget med faste former, AABA, hvad skal vi sige, når man spiller et nummer, men også i forhold til, hvordan man brugte tonaliteter, instrumenter osv. Avantgarde jazzen gjorde op med det hele og tillod sig at rive alle strukturer, alle kendte strukturer i stykker, og i øvrigt også tillod sig at spille grimt og lave mærkelige lyde på instrumenterne, lyde som man ikke havde hørt før. Så min holdning til avantgarde jazzen, som Franz Beckerle spillede i 60'erne, er, at jeg synes, det var fuldstændig vidunderligt, at det findes. Og det har også været en stor inspiration for mig, hele det der avantgardistiske miljø, Ornette Coleman og Cecil Taylor i Amerika, og så altså Franz Beckerle på den danske scene. Fordi det der med at stille spørgsmålstegn ved alle de vaner, man har fået indgroet, og som man har indarbejdet, det synes jeg er enormt sundt i alle livets spørgsmål. Virkeligheden stille spørgsmålstegn ved ens egne vaner, ens faste måde at gøre tingene på. Det tror jeg er rigtig vigtigt at huske på. Og det var noget af det, som avantgarde jazzen var med til at gøre i 60'erne. Nemlig stille spørgsmålstegn ved, hvorfor gør vi, som vi altid har gjort? Hvorfor bliver vi ved med at gøre, som vi har gjort? Kan vi ikke gøre tingene på en anden måde? Og det synes jeg er vanvittigt inspirerende. Nu vil jeg bare sige tusind tak for i dag. Tak for jeres spørgsmål. Det har været en fornøjelse at være med. Tak for nu, og fortsat god søndag.